Og det er sket uden debat i det offentlige eller i Folketinget. Mange har prøvet at komme til møde i banken, hvor man skal sidde og diskutere med en 20-årig bankansat om, hvor man har brugt sine penge og hvad man har brugt dem til. Inklusiv hvilket tidspunkt af døgnet. Det er hørt. Det er ikke noget ulovligt, man har brugt dem til. Det er bare nogle private forhold, man ikke gider at diskutere med andre. Det kan være forretninger som konditor, caféer, restauranter, natklubber, frisører i den dyre ende og pelsforretninger. Det problem løser kontanter. Elektronisk betaling efterlader også spor om, hvor du har været, hvor og hvornår, hvilket er meget aktuelt i disse tider. Jeg har ikke sat denne demonstration i gang, det har min datter. Jeg har de sidste 5 år stort set holdt op med at bruge kontanter, så det ville være hykleri, hvis jeg satte det i gang. For 10 år siden brugte jeg kontanter til loppemarkedet og lignende, men efter MobilePay er det gået helt galt. Jeg har holdt helt op med at bruge kontanter. Fordi jeg og andre er holdt op med at bruge kontanter, står vi i dag i denne dumme situation. Mig og min slags har skabt et problem. Men der er håb forud. Hvis jeg og de andre, der har svigtet, igen begynder at bruge kontanter, så kan vi få rettet op på det demokrati, vi har skabt. Yeah! Yuppie! Woohoo! Til dem, der altid har været flittige til at bruge kontanter, vil jeg gerne sige undskyld. Det har taget mig tid at indse det, men jeg er heldigere end andre, for jeg har en datter, der har fået mig til at vågne op. Ja, det er godt. Lad os ikke svigte børnene. Brug kontanter. Tak. Ja.